Klar til at slække, Kasper. Hvor fanden er han henne? Nej, der. Hænger han her. Du skal få Op igen! Sådan, det er fint. Jeg får dem. Anders! Skal der have en stor over? Nej, det tager for lang tid. Ja. Go. Sådan. Nu skal vi op igen. Nu det er det, jeg regner, man skal være helt sikker på, at man har gode venner, ikke også? Om spilmanden der. Prøv at spænde den lidt, bare en lille smule. Kommer ind. Kan du nå den? Altså når vi kommer få et bånd ad gang, så er der jo ikke andet at gøre end at holde gang i den ene der. Vi tager ikke lang tid til med. Nej. Lige lidt ned igen. Wow, sådan. Wow! Så. Ned til mig. Ned med ham! Det er mig ikke. Okay. Ja, så er det bedre, jeg har til at hive ind. Og... Lidt op, Kasper. Og jeg er ligeglad med, om det bliver. Ja, det er også. Lidt op igen. Og nu går du. Nej. Lidt op. Og ned. Fint. Vi kan godt ind. Han gammel rævenæs der, den snyder man ikke bare med lidt krat. Du må godt sænke den lidt. Lidt mere. Ups. Lidt op, Kasper. Mere. Den der, den spiller altså lidt op. Men den kan vi i princippet lige i næste runde kan vi fire den lidt ned i spilvejen. Jeg tror, det kunne gøre lidt. Kør den lidt op. Så bliver den der rammer stadigvæk længere nede, så den er nemmere at køre ind. Lidt op. Kør den bare ned. Prøv at se der, nu glider han selv der. Der brugte lige kræfter. Ja.
Okay. Det kunne godt være, at han kunne trænge komme lidt længere ned nu. Igennem noget tjørnkram. Under, så du kan se det. Man kan simpelthen ikke se det træ der. Nej. Det er ind igennem. Nej, jeg tror, vi skal bare have den bil længere ned nu. Det tror jeg også. Hvad? Og så kan vi holde den fremme. Men den skal meget længere ned. Ja, det skal den. Det er meget bedre. Ja, men det bliver endnu bedre. Ja. Her. Du ved, hvordan det virker efter. Go, Christian. Kommer du op og lige Godt, jeg viser lige Christian vej. Kør bilen ned. Kan vi få den længere ned? Okay. Du skal nok lige selv køre den længere ned. En meters penge nu, i hvert fald. Ja, den kan længere ned. Ja. Så bare ind i den, Christian. Slutter vi om et kvarter, kan det passe? Skal du om og se nogle andre? Ja, cirka. Skal vi lige tage sådan en her med på vej? Ja, altid. Det er mange ture, nu slipper jeg ikke. Det er lige for den strammes her. Ja. For at der kommer mere drev i det. Ja, fart på, så skal den slække, når man kommer derud. Ja, først derud. Ja. Kom lidt op, Kasper! Kasper! Hallo! Lidt op! Jeg er ikke klippet endnu. Nej. Ja, det er i orden. Der er kun 2 pigge, og de skal bare klippe begge 2. Ja. Stram op, Kasper! Yes! Så må jeg godt få mere, så bliver du lettere. Mere nu. Vi skal, det er rigtigt, den bil den må gerne komme længere ned nu. Ja. Det gør vi imellem, mens du løber, Ralle. Ja. Men det har hjulpet. Ned! Ja, den var okay. Ja. Se der. Vi kan hive i posten. Der er en snor derovre. Den grønne snor. Kristoffer. Ja, den er stadigvæk i vandet, for det er vandet op. Nu trækker jeg til bilen her. Og jeg er oppe på bremsen.